dag viser jeg en how-to bruge Siemens IQ 512 tumbler. Først, jeg tænder den altid, når jeg bruger den, for at kunne få lys i. Her har vi noget hvid, der skal sættes over. Jeg vil faktisk lige fortælle jer noget. Jeg bruger altid tidstør på varm, på grund af, jeg kan bedst lide det program. Fordi at man kan selv indstille, hvor lang tid det tager, hvis man for eksempel, hvis det ikke er særlig meget i, at man så sætter det på et bommelsprogram, så siger den bare bip bip, på grund af, den tror, den er tør, så siger den, at den er færdig. Så tidstør, det kan jeg bedre lide, på grund af, at man selv kan indstille, hvor lang tid det skal tage. Fra 20 minutter til 3 timer. Lige nu er det bare, man selv vil have. Lukker man maskinen. Så den er på varm. Skal vi lige... Jeg skal lige filme panelet her. Så gør jeg sådan her, indtil der står 100. Og så kigger jeg. Så gør jeg sådan her. Så kigger den ind. Så lyset tændt i 5 sekunder. Nå,